nede i klokken, men det er bare, når vejen den for dig. Okay. Det er fedt. Det er fedt. Der går ikke så længe, inden klokken det lyder. Okay. Nå, nu er vi henover, ja. Kæft, en flot udsigt, mand. Tango Romeo, Trude. Tango Romeo. Hvor høj er I? 1100 snart. Okay, laver I lige, eller hvad? Jeg skal nok kalde op, inden vi gør det. Men jeg tror det. Det er i orden. Så kører vi lidt op, og så lige om lidt så trækker jeg i roret, og så går vi ned og ud af den her. Trækker ned her. Så kommer banen her ned under. Shit, det er fedt, mand. Er det godt? Så kommer der en himmelmand. Det går op, og så ruller vi godt på hovedet. Der trækker der der, mand. Så kommer vi lidt ned her. Jeg skal lige lidt flyvefart på. Og så drejer jeg rundt igen. Kommer en mere til den anden side. Vi har ret op her. Kæft, det er fedt. Ups. Den bliver sjov. Kommer en mere, der kalder lidt derovre. Var det godt? Det er fedt. Jeg er glad for, at det ikke var, der skal koncentrere mig om det, fordi det er... Hold da kæft. Prøv med af de der store turns. Ja, lad os gå. Jeg har ikke engang fået det. Det skal nok komme.